Året er 1938, og denne samtale med Hjalmar Söderberg i København, samtale med Ivar Harri, blev trykt i Handelstidningens julenummer 17.12.1938. Samtale med Ivar Harri, der altså besøger digteren Hjalmar Söderberg, efter han er flyttet fra Allégade, hvor jeg sidder her, hvor han har boet i 20 år næsten, fra 1917, og så er han så åbenbart flyttet til Nørre Farimagsgade for at bo de sidste år af sin tilværelse. Hjørnehuset Nørre Farimagsgade 1 vender ud mod et knudepunkt for den travleste og lystigste københavnertrafik. Fra altanen plejer Hjalmar Söderberg at kigge ned på det summende mylder. At da han boede her, kunne han kun se Frederiksberg Haves træer herude fra altanen. Og intet byliv. Også er fuldstændig ro. Han er altså flyttet helt ind i city. Han kigger på det summende mylder i selskab med hunden Max. Det er hans livs drøm at komme til at bide en bil ihjel, siger dens ejer. Derfor er han blevet kørt over 2 gange. Til venstre kan man lade blikket hvile på Ørstedsparken. Nå, der er dog lidt grønt. Ganske vist står træerne nu nøgne og våde i decembertogen. Til højre ser man ned af de nye trafikårer med funkis bebyggelse på det gamle banegårdsterræn. Fyrværkeriet af lysreklamer kan man følge helt ned til Rådhuspladsen. Lejligheden har en varm atmosfære af gammel svensk noblesse og gammeldansk borgerlig kultur. Der har den nordiske liberalisme overlevet. Verden har ført sin yngre gæst ind i arbejdsrummet med Voltaires byste på kaminhylden, og det er ham, der indleder samtalen. Hvad synes de så, at vi skal tale om? Om noget, der ligger dem særligt på sinde, mon cher maître. Der er kun én ting, der ligger mig på sinde. Katastroferne. Kan noget menneske med heder og forstand i behold tale om andet eller tænke på andet? Mange gange her i efteråret har jeg følt, at der ikke mere var mening i at tale om elendigheden. Jeg kan ikke sige, at jeg er overrasket. Jeg er vant til ikke at blive overrasket, når gemenheden blotter sig. Men alligevel har man vel lov til at blive overvældet. Det kan føles håbløst og trøstesløst at beskæftige sig med forfattervirksomhed og journalistik, altså at henvende sig til et publikum af frisindede og dannede mennesker, som snart ikke findes længere. For dem, der er tilbage af den slags mennesker her i landet, bliver det vigtigste vel snart at have kufferten pakket, indtil det, der fremtvinges et systemskifte, er presset udefra. Under det regime, som kommer til den tid, bliver de nemlig udryddet. Jeg kan ellers hilse dem hjemme fra Sverige og sige, at vi er mange, der føler som de. Også mange af dem, som ikke hidtil har gjort sig klart, at det, som det drejer sig om nu, er kulturens eksistens i håndgribeligste forstand. Altså det, at man frit kan have sine meninger og stå inde for dem. At man kan føle ansvar og regne med loyalitet, hvad der trods alt er en livsnødvendighed for en del af os. Endnu i september var der vist mange af os, der tog for givet, at der endnu eksisterede et Europa. Det Europa, som deres generation gjorde til et ideal. Man tænkte sig, at dette Europa skulle overleve forbigående fejltrin og kriser, og at de nye statsdannelser ville kunne indføres i det, i kraft af bindende aftaler. Aftaler, svarer Hjalmar Söderberg. I demokratiske lande. Sæt det i citationstegn. Det plejer man nu om stunder. Forventer den almene opinion af landets statsmænd, at de respekterer de aftaler, de har indgået. Hvor det tredje rige er indført, betragter man det som en selvfølge, at den slags aftaler er til for at narre modparten. Med andre ord, hvor diktaturet begynder, hører Europa op.
Diktatur, det er de sydamerikanske republikers normale regeringsform, og den vagte ikke ligefrem beundring i resten af verden. Før en katastrofen i 1914 blandt andet fik den konsekvens, at store dele af Europa er sunket ned på sydamerikansk niveau. Hertil ville nogen måske svare, at Sydamerika endnu er primitivt, fordi ny kultur er ved at blive til der, og de ville tilføje, at Europa også er nødt til at blive de generende krav om retfærdighed og sandhed kvit, som dets pedantiske og udlevede civilisation stiller, for at de skabende kræfter kan blive gjort fri. Sagde man ikke det allerede i 1914, at Europa måtte gøres primitivt for en stund for at tage tilløb til en ny kultur, siger intervieweren. Og Hjalmar Söderberg svarer, jo, det sagde man, og det er en modbydelig begrebsforvirring. Kun få mennesker ejer skabende kraft, men kraften til at ødelægge har hvem som helst, hvis han vil. Det er den slags kraftfulde bedrifter, millioner af mennesker beundrer en Mussolini og en Hitler for. Intervieweren. Men hvordan er det gået til? Vi har set alle disse millioner blive indfanget, men hvad er det, de har ladet sig fange af? Hjalmar Söderberg. Jeg skrev engang en bog, der hedder Den forvandlede Messias. Jeg gjorde et omfattende forarbejde og studerede også moderne Messias bevægelser. Jeg sidder her med nogle notater om sådan en bevægelse. Jeg kommer aldrig til at anvende dem i bogen. Denne bevægelse har fået mange efterligninger, men ingen jævnbyrdig konkurrent. For hele dens succes skyldes, at dens leder, dens fyrer, er en mand med så uomtvistelig en magt over sindene, at den må virke hypnotiserende på den blinde autoritetstro, som trods alle omvæltninger ligger latent i så mange gennemsnitstyskeres mentalitet. To ting er karakteristiske for føreren. For det første brugte han ikke lang betænkningstid, men tog vare på sit hus og gjorde sig straks klar til at følge kaldet. For det andet startede han sin nye virksomhed med hele den moderne forretningsmands opvagte sans for reklame. Det første han gjorde var at sætte fotografen, klichéfabrikken og bogtrykkeren i gang. Hans simpelthen geniale talent for reklame har forstået at vende selv de allerpinligste affærer til sejr for ham selv og nederlag for angriberne. Det karakteristiske for bevægelsen er dens absolute afhængighed af fyrerens person, og at denne selv hævder, at han og han alene holder bevægelsen oppe. Alt hvad der kommer fra ham, tager man for gode varer. Han er selv så let bevægeligt et stemningsmenneske, at man gang på gang ser ham rode sig ud i direkte selvmodsigelser. Lige for tiden har han ændret taktik. Før kunne man ikke høre ham tale, uden at stifte bekendtskab med det tyske sprogs saftigste gloser. Hans metode var den fuldkommen negative, at gå i rette med det nuværende samfund og dets umoralske tilstand i et sprog, der gjorde det svært at begribe talerens moralske hensigt. Nu er sproget mere velplejet, formen mere stilfuld, og indholdet er blevet en række mystiske hentydninger til store forestående begivenheder. Og den rolle, han og hans tilhængere kommer til at spille deri. Tidligere var flertallet af hans publikum desperate mennesker fra underklassen. Nu er der, ud over den så at sige uniformerede kreds af tilhængere, kommet stadig flere småborgere til. En dansk journalist fortæller, man så hans billede lyse sig i møde overalt på gader og stræder. Man glemte trækkenes lidt ordinære plumphed og det lidt dorske blik i de halv lukkede øjne. Intervieweren. Undskyld, men det var altså meningen, at det her skulle kunne trykkes i Sverige. Og i Sverige begynder man så småt at nedlægge påstand om bogstavelig udlægning af en paragraf i trykkefrihedsforordningen, som handler om udenlandske statschefer.
Hjalmar Söderberg. Undskyld, jeg forstår ikke rigtigt, hvad de mener. Mine notater handler om en tidligere vinhandler, som hed Hauser, og som grasserede på Weimar-republikens tid. Da jeg lavede de excerpter her i excerpter, altså uddrag, her i november 1925, havde jeg aldrig hørt det navn, de måske tænker på. Men de forstår, hvor jeg vil hen med at minde om denne messias åbenbaring. Vinhandleren Hauser og de, der kan forveksles med ham, er i en eneste henseende rigtige udvalgte og undtagelsesmennesker. De har en udtalt begavelse for en bestemt slags propaganda. Intervjueren. Måske vil nogen indvende, at man må skelne her. Reklamen kan anvendes til en enkelt persons selvforgudelse, som det vel var tilfældet med Hauser. Men den kan også slutte sig til såret nationalfølelse og appellere til instinktivt antipati mod folk af fremmed blod, give den en slags motivering i form af raceteorier. Hjalmar Söderberg. Race. Skal dette ord have nogen mening, må det gå på den slags karakteregenskaber, som man kan læse ud af et menneskes vækst og holdning og ansigt. Og det er rigtigt, at de legemlige kendetegn kan afsløre karakteren. Se bare på den udvalgte forsamling af ledere, de måske tænker på. Deres åsyn vidner imod dem, som skrevet står hos profeten Esajas. Men de raceteorier, som nu realiseres i form af jødepogromer, behøver man ikke gøre sig ulejlighed med at gendrive. De er bare et skjul. Sagens kerne hedder plyndring. Og den krænkede nationalfølelse, sagde de. Jeg kender en nationalist. Ingen østriger har gjort mere for at skade og ydmyge sit eget folk, og ingen tysker har gjort mere for at vanære ordet tysk. Intervjueren. Vanære, ja, i vore øjne helt bestemt, og det er i ordets stærkeste betydning. Men hvordan skal det gå med historiens eftermæle, der jo i første række er det, man kommer til at tænke på i denne sammenhæng? Ved de hvad? Jeg har i disse dage ofte tænkt på et sted i Saint-Simons erindringer. Han brød sig ikke om Marshal de Villars og mente, at han havde fuldgyldig erfaring for, at marskallen var en skidt karakter. En nar og en idiot. Og så engang, da marskallen fik æren for endnu en sejr, noterede han, tanken om, at denne herre uden tvivl kommer til at få et udødeligt ry, har for altid givet mig afsmag for historiens dom. Ma pour toujours dégoûté de jugement de la postérité. Tænk, hvis historien tildeler os den samme rolle, som den tildelte Saint-Simon. Hvis vi repræsenterer en opinion, som er i færd med at forstumme og forsvinde, og som engang bare bliver taget frem som eksempel på forgangne tiders kvævleren i de historiebøger, som dikteres af den anden opinion. Söderberg. Den anden opinion. Mener de den, som diktatorerne dikterer nu? Lad mig besvare deres citat med et andet. Hitler, som ellers ikke plejer at blære sig med klassisk dannelse, og heller ikke har noget nogen at blære sig med, har et sted i Mein Kampf kaldt den trykte presse for det tyske folks Hekuba. Forstår de, hvad han mener? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg heller ikke. Men var der ikke noget med en historie, hvor Hekuba forvandles til en hund? Jo vist, en sen og allegorisk historie selvfølgelig, eftersom Priamos dronning altid fremstilles som sørgende og afmægtig, mente man, at det rette symbol på hende netop var, ja, en herreløs hund. Söderberg. Ja tak. Men det var ikke den symbolik, jeg hentydede til. Det tyske folks Hekuba er blevet hunden,
som har fundet sin herre. Den forvandling har Hitler virkelig haft held med at gennemføre i Tyskland. I kejsertiden kaldtes den del af pressen, der stod i hoffets og rigskancelliets sold, for reptilpressen. Det er den eneste form for presse, der nu må eksistere i Tyskland. Reptil og hund kan jo komme ud på et. Ikke i zoologisk forstand, men når man siger det om mennesker. Og jeg tror ikke på livskraften hos en opinion, som dikteres af hundepressens glammen. Jeg har vist engang sagt noget i retning af, at løgnen er broget og forførende, men sandheden nøgen og fattig. Og det er lige, hvad den er. Men sandheden plejer at overleve løgnens glade dage i et eller andet ubemærket hul, og plejer at dukke op igen på et eller andet tidspunkt, et eller andet sted. Og til den tid vil man måske kunne kalde den nuværende tyske presseopinion for Hekuba i en anden betydning, og anvende den i det rene eneste citat, hvor navnet, så vidt jeg ved, bruges som bevinget ord. Hvad er Hekuba for os? Intervjuerne. Men de skrev også engang noget om folkets røst, når en hund begynder at gø, stemmer efterhånden alle kvarterets hunde i hver sin tonart. Og der er rigeligt med køter også i Sverige, som lytter til glammeriet sydfra. Når der bliver gøet af farfaderen i deres historiet, var det et ekko af tanternes mishag. Nu hedder glammeriet ungdommens stemme, og det er straks værre. På vores universiteter er det ungt og moderne at være antiliberal, med drejning mod nazifløjen. Dagen efter pogromerne, da verdensopinionen pligtskyldigt var gået i gang, hørte man på båden til København en flok studenter fra Lund prale indbyrdes af, at de offentligt havde forulempet en jødisk kammerat på den akademiske foreningsrestaurant. Søderberg. Nu må de ikke forivre dem. Rak er rak. Og jeg ved, at der findes en anden slags intellektuel ungdom i Sverige. Jeg har lige læst en bog af en ung forfatter, Tage Thiels, Striden om Kastø. Den indeholder et element af militær romantik, som jeg ikke forstår mig på. Men intentionen er ærlig og rigtig. Og jeg skal nu i gang med at læse Eivind Jonssons Natøvning. Den bog har vel også fundet genklang i opinionen, også blandt de unge. Intervjueren. Ja, det er en stærk og gribende bog af en forfatter, der lytter til sin intellektuelle og kunstneriske samvittighed. Men Eivind Jonsson, Johnson fortalte mig personligt her forleden, at han måtte suggerere sig ind i en slags Peter Marits romantik, for ikke at synke ned i fortvivlelse. Ja, der har vi den militærromantik, de nævnte, og den er jo allerede næsten en epidemi. Det værste er, at visse folk derved kan få vand på deres mølle. De, der beskylder os for at ophisse til krig og for at flørte med den russiske jubelpatriotisme. Hjalmar Söderberg. Det med krigshetsen er jo bare for dumt. At mennesker, der har krig som ideal, optræder som fredsvenner, ville være farseagtigt, hvis det ikke var så vanvittigt. Og når de, som afskyer foragter krig i fortvivlelse, griber til våben, er det vel tegn på, at voldens fremfærd er gået videre end nogensinde. Hvad Rusland angår, er min personlige holdning helt klar. Jeg gav en udførlig motivering for den for et par år siden, da jeg afviste at blive medlem af foreningen Kulturfront. Jeg går ikke under nogen omstændigheder på kompromis med totalitære stater.
Men opinionen hos den almindelige svensker, hvordan ser den ud? Intervjueren. Man kan endnu ikke kalde den forgiftet. På trods af agitationen mod fremmed indvandring, går det relativt let med at samle penge ind til flygtninge. I hvert fald til børnene. Og det er måske også et godt symptom, at folk i Stockholm, ligesom i København, står i kø for at se Kai Munks stykke. Hjalmar Söderberg. Sagde de Kai Munk? Han gav i en avisartikel i foråret 1933 udtryk for sin utilslørede skadefryd over de dengang just påbegyndte jødeforfølgelser. Den opsigt, han vagte i den anledning, var ikke af den art, han havde tænkt sig. Af skade bliver man klog, som man siger. Og nu tager han afstand fra det, der vagte hans begejstring dengang. Han tager afstand. Ja, det vil sige, at han lader samtidig sit talerør i stykket en bekendelsespræst udtale om jødeforfølgelsernes anstifter, at han står så nær det guddommelige, som det er muligt for et menneske. Det er den værste gang humbug, som i mit livs skabte dage er kommet frem i nordisk litteratur. Men lad os ikke fortabe os i det, der ikke står til at ændre, og forresten heller ikke forfalde til urealistiske forhåbninger. De spurgte mig, hvad der lå mig dybest på sinde. Jeg gættede spørgsmålet på forhånd og nedskrev en sammenfatning. Vil de høre? Den lyse og distinkte stemme læste. Som så mange andre mente jeg allerede i min ungdom at kunne ane, at vores civilisation var på vej mod sin undergang. Men jeg forestillede mig ikke, at jeg ville komme til at opleve den. Så kom året 1914. Der fik jeg for første gang på fornemmelsen, at enden måske var nær. Under størstedelen af krigen betragtede jeg nemlig Tysklands sejr som en grusom, men uundgåelig skæbne. Det gik jo anderledes. Nu er situationen en anden. Ikke sådan, at Tyskland på lang sigt har bedre udsigter nu. Det tror jeg bestemt ikke. Men for civilisationen bliver den næste store krig under alle omstændigheder en uhyggelig katastrofe. Hvem der end vinder. Tyskland har denne gang forberedt sig til krigen ved at ødelægge sin egen civilisation og sin egen kultur. Det er ikke muligt for mig at betragte det nuværende tyske regime som et mareridt, som det tyske folk snart må se at vågne op fra. Den tyske kultur er varigt ødelagt og kommer aldrig til at blomstre igen. I hvert fald ikke i den nulevende generations tid. Og fra Tyskland kommer Europas tilbagefald til barbari til at sprede sig, også materielt i form af forarmelse og proletarisering. Nå. Vi er vist sent på den. Jeg kan høre, at de andre gæster er ved at komme. Det er et par venner fra Henning Bergers tid. De bliver vel og holder os med selskab, og lader os så tale om noget andet, mens tid er.